Men ellers er det jo primært om tro. Mm. Godt emne, vil jeg sige. <laughs> Svært emne. Det er altid skønt, når folk har lyst til at tale om det ja. og forholde sig til det. Ja. Fordi de fleste overvejer det jo i løbet af livet. Jeg hedder Mette Frederiksen. Jeg er statsminister i Danmark og formand for Socialdemokratiet. De seneste tre år har du måske mest set mig holde pressemøde i spejlsalen. Inden jeg går ind ad den dør, så har der været tvivl og mange svære overvejelser. For der findes sjældent én nem løsning på de store spørgsmål. Især i de her år, hvor der er mange kriser. I den her podcast der håber jeg, at der bliver tid til flere af de nuancer, som nogle gange forsvinder i den offentlige politiske debat. Tid til en ærlig snak om de dilemmaer, som vores verden unægteligt rummer. I hvert afsnit får jeg en ny gæst til en samtale om et emne, der optager os begge, for at blive udfordret selv og for at blive klogere. Velkommen til min podcast, Statsministeren spørger. I dag i den her podcast, der tager vi fat på et emne, som vi alle sammen, tror jeg, har en holdning til, og i løbet af vores liv forholder os til, men som alligevel er lidt svære at diskutere, både i det offentlige rum, men jeg tror egentlig også for mange mennesker i det private rum, og det er tro og kristendommens rolle i vores samfund. Og jeg har inviteret dig, Søren so Godfredsen, til at være min samtalepartner i dag. Først og fremmest velkommen, og tak for, at du vil komme her. Mange tak, det er en fornøjelse. Og hvordan skal man egentlig præsentere dig? Altså, du er præst. Ja. Og kan man vel også godt sige sådan en flittig samfundsdebattør? Ja, det kan man også sige. Vi har faktisk ikke mødt hinanden før. Nej. Jeg har jo læst meget af det, du har skrevet gennem tiden. Nej, vi har aldrig talt sammen Vi har aldrig talt sammen før, så det er vores, det er vores sådan fælles debut. Ja, det er det. Skal vi knytte flere ord øh, til, altså debattør, præst? Det er fint, og så var jeg oprindelig uddannet journalist øh, og arbejdede på det fri aktuelle i gamle dage. Så øh, det, er sådan en, det, er jo min fortid, der lavede jeg også sport især. ser. Øh, så jeg har sådan lidt af anderledes tilgang til at blive teolog. Så du var journalist først, og så blev du præst? Ja. Nå, det kan være, vi lige Det er en sjov vej. Nå, det, det kan være, at vi vender ind til. Ved lad, lad os starte over ved dig, fordi du er jo en af dem, der i det offentlige rum øh, i Danmark i dag pladerer for kristendommen, øh, og en rolle til kristendommen i vores samfund. Øh, så måske kunne jeg starte på sådan et helt personligt øh, niveau. Hvornår du selv er blevet troende, og hvorfor? Jeg var ikke troende, da jeg var ung. Jeg, jeg tror, det handler meget om, hvilket temperament man har, men for nogle mennesker er troen noget, der gror frem i en i takt med, at man bliver moden og begynder at virkelig seriøst overveje, hvem man selv er. Da jeg var barn, havde jeg voldsomt mange tanker om, hvorfor vi er her, og hvorfor vi skal dø, og hvorfor man ikke altid gør det gode. Altså alle de der store overvejelser. Men det var, først, da jeg, det var faktisk først, da jeg kom op et godt stykke op i 20'erne og begyndte at læse Søren Kirkegaard, at troen den sådan begyndte at festne sig i mig, fordi jeg skulle, have, jeg skulle have en vejleder, kan man sige, til at tage mig ved hånden og sætte ord på meget af det, jeg ikke selv kunne sætte ord på. Så jeg havde alle fornemmelserne i mig, men de var ikke blevet artikuleret. Og Kirkegaard, han kan det der med at sige, kære læser, nu skal jeg hjælpe dig til at finde ud af, hvad det vil sige at stå i forhold til Gud. Og hvorfor søgte du det? Prøv lige at, prøv at forklare mig det, fordi det er måske ja. noget af det, jeg selv har det sværeste med, med tro. Det er øh, tanken om, at nogen tager mig i hånden og fortæller mig, <laughs> hvordan ja. man skal se på tingene eller oversætte tingene. Så vil du ikke lige prøve at uddybe det? Jo, og det, det helt særlige ved kirkegård er jo netop, at han netop ikke fortæller, hvordan man skal se tingene. Han, han leder en på vej. Man får et puff og så kan man jo selv vurdere, om man har lyst til at gå videre, eller om man vil gå en anden vej. Jeg søgte det, fordi jeg, helt ind til kernen, så søgte jeg det, fordi jeg ikke kunne forstå, at jeg ikke var et bedre menneske. Altså den her erfaring af at være egoist, være smålig og være, være for dårlig til at glæde sig på andres vegne, alle de der små, øh, men egentlig alvorlige brist i ens sjæleliv, som jeg ret tidligt i livet undrede mig over, eller ærgede mig over, at jeg ikke bare kunne være et bedre menneske. Og når man så begynder at spekulere meget over det under det gode, og hvad det egentlig vil sige at have en fri vilje, og hvor meget bestemmer man egentlig selv over sit sind, øhm, så er det nærlæggende at begynde at gå i retning af det religiøse, fordi selvom vi har stor filosofi, og vi har stor videnskab, og vi har alle de her ting, og vi har masser af psykologi i den moderne verden, mm. så er der bare nogle nuancer og dybder i menneskesindet, som jeg tror, man i sidste ende er nødt til at finde i det religiøse rum, fordi vi kan ikke få de endegyldige svar, men vi kan få en, en, en åbning op imod noget, der er andet end bare det menneskelige. Altså en forestilling om det guddommelige, en forestilling om evigheden, en forestilling om det rene gode, som jo er i kristendommen er ja, det, Jesus personificerer. Og en forestilling om, at der skal være en anden stemme, der bryder ind i mit liv og er med til at fortælle mig, hvad det handler om. Og det var meget det, jeg søgte, da jeg var ung. Det var, en, øh, det var, den der anden stemme, så jeg ikke bare hele tiden skulle høre på mig selv, eller på andre begavede mennesker, men på noget helt andet. Og Gud er jo det, der er noget helt andet end os. Hvad har det så betydet? Altså, fordi det er jo så... Det er jo et voksen menneske, som... Øh, var du så blevet journalist på det tidspunkt? Ja, det var jeg. Det var sikkert der omkring, hvor jeg arbejdede på det Fri aktuelt, og så studerede jeg teologi ved siden af. Jeg led sådan et dobbeltliv i nogle år. Det kom til at betyde utrolig meget. Fordi for det første kom det til at betyde, at jeg fandt ud af, at jeg skulle være præst og ikke journalist længere. Og for det andet så gav det simpelthen øh, i mit liv en fornemmelse af, at både at være omsluttet af en mening, jeg ikke selv skal formulere hele tiden, og være og forlade mig på, at der er en, en magt bag alt det skabte og bag alt liv, som i sidste ende har hånd om det her. Og det betyder ikke, at man ikke tager ansvar for sit liv. Det betyder ikke, at man ikke selv skal gøre alt det, som mennesker skal gøre. Men der er en, øh, der er en meget stor meningsfuldhed forbundet med, at man står i relation til det, der er noget andet, og som både har tingene i sine hænder, men som så sandelig også, apropos det jeg sagde før, øh, i rette sætter mig, når jeg ikke opfører mig hmm. Hvordan ser du på kristendommen og kirken i sådan et hypermoderne samfund, som det, vi lever i nu? Det er et kæmpe stort spørgsmål, som man har analyseret meget længe. Fordi en ting er, at kirken i Danmark er umådeligt solid. Den er mm. noget af det mest solide inden mm. for kirker mm. <laughs> på verdensplan nærmest. Og som en gammel teolog sagde, at danskerne er ikke til at drive ud af folkekirken, fordi at selvom de ikke kommer der ret tit, så er medlemstallet meget stabilt. Og masser, stort set alle dem, der er medlemmer af kirken, har en fornemmelse af, at kirken bare tager noget, der er vigtigt. Og det er mm. godt, den ligger der. Den skal ligge op på bakketoppen. Der skal være nogle præster, der tror på vores vegne. Og så kommer vi, når vi har brug for det. Så derfor så har folkekirken den der meget stabile, tryghedsskabende funktion i landet. Og som også betyder, at folk ved, hvor de skal gå hen, når det brænder på. Og når der sker noget, der virkelig er stort. Enten meget lykkeligt eller meget sørgeligt. At de, at de har et sted, de kan gå hen, og der er åndssager på spil. Samtidig så er der også den her syn på folkekirken, at den er gammeldags og på mange måder ude af trit med moderniteten og, og, masser af mennesker, som sjældent kommer, der har altid rigtig mange holdninger til, hvordan den burde være i stedet for. Så der er, der er sådan en i dobbelthed i danskernes syn på kirken. Den skal være der, men de er også meget enige om, at den på mange måder er, noget, er, er, en, er et levn. Men det er et levn, de holder fast ved. Og så det selve det, hvordan de ser på kristendommen, det er jo fuldstændig individuelt. Men hvis du går ud på gaden og spørger en tilfældig dansker, tror du på Gud, så vil vedkommende i nogle ganske få tilfælde svare ja, og jeg tror også på, at Jesus er Guds søn, og langt de fleste vil svare, der er nok et eller andet. Hmm. Vi har meget få virkelige ateister i det her land. Det er en lille forbenet flok, som har en så næsten deres egen dogmatik og deres egen meget stejle øh, tilgang til, hvad der er sandt. Men øh, der er ikke ret mange af dem. Men vil det sige, at da du er barn og, og ung, der kommer du faktisk ikke i kirken? Nej. Og har ikke noget, altså der er ikke sådan på den måde, måske til jul, og du er dybt og konfirmeret? Jeg er dybt og konfirmeret, ja. og, vi, og vi kom der en gang imellem juleaften, men jeg er vokset op i et helt almindeligt sådan, kulturkristent hjem, hvor der har været respekt for, at Bibelen, den tager man alvorligt, eller den øh, griner man ikke af, eller sådan der har været mm. respekt om det. Men ikke øh, kirkegang og ingen kristne vaner i mit hjem. Nå, det er jo faktisk lidt sjovt, fordi jeg er kommet meget i kirken, men er øh, er, er, er faktisk ikke sikker på, at jeg definerer mig som troende. Mm -hmm. Jeg definerer mig helt sikkert ikke som det modsatte. Men jeg er altid kommet meget i folkekirken, fordi jeg øh, har været meget aktiv i FDF, som jo er en en, en sådan organisation med nogle meget stærke kristne rødder. Og så kommer man meget i kirken. Der er både der, der er sådan nogle faste begivenheder i løbet af året, men det fylder faktisk også en del i i sangene og det fylder i uh, sådan på den store spejderlejr, hvor tusindvis af at mødes uh, hvert år mm. i Jylland og så, så Jeg er egentlig altid kommet meget i kirken, men er, er stadigvæk ikke nået til det punkt, hvor hvis du spørger mig, tror du på en Gud, så vil jeg faktisk ikke kunne sige ja. Jeg, jeg, det er ikke sådan, jeg definerer mig som ateist. Øhm, og øh, jeg husker selv øh, sådan meget tydeligt en, jeg var meget meget tæt knyttet til min farfar. Og min far var meget, meget tæt knyttet til, min, til hans far. Ikke? Så vi havde... Altså, hans far og min far var sådan vores... Mm. Det, det var meget, meget tæt. Øhm, og da han dør, øh, der sidder vi... Øh, jeg kan faktisk ikke huske, hvorfor vi sidder på gulvet, min far og jeg. Det plejer jeg ikke at sidde på gulvet. Men det gjorde vi altså den morgen, efter han var død efter noget altså et, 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 et sådan længere sygdomsforløb. Og så hører vi øh, Johannes Møllehave anlændet altså Johannes Møllehavs tekster, som, mm. som Anne Linde synger, Æ, og jeg er ked af det, og jeg at han blev en gammel mand, så det var også okay, at han skulle herfra, men, men alligevel sådan en sovfuld, meget speciel morgen, og der taler vi om, øh, jeg kan tydeligt huske det, man ligger mange år tilbage, jeg er ganske ung, at der ville vi gerne have haft en Gud. Taler min far jeg om, fordi vi, har, vi havde ham i hvert fald ikke på det tidspunkt, nogen af os, og taler om, i dag ville det, ville det have virkelig været rart at have en Gud. Sagde det til hinanden? Ja. Hvor gammel var du der? Hey, jamen altså, der er vi jo... er vi 25 år tilbage eller sådan noget? Så jeg, jeg har nok været omkring... Nej, det er lidt... 20 år tilbage. 20 år tilbage, så jeg har, jeg har, jeg har været sådan i midt 20'erne eller sådan noget, ikke? Men på det tidspunkt, der havde du vel gjort dig tanker om, øh, kunne jeg egentlig tro på Gud? Ja, og ved du hvad, det der altid har afholdt mig, er faktisk dit argument for at tro. Hvilke er det af dem? Ja, nu, det er rigtigt, du havde flere, men du starter jo med øh, at sige, at øh, du bliver nødt til at finde ud af, sådan hører jeg dig i hvert fald, hvorfor vi er, som vi er. Og det er nok det, der altid har afholdt mig for overhovedet <laughs> at udforske det rum sådan rigtigt, fordi jeg har så svært ved at øh, forlige mig med, hvis ansvaret ikke skulle være mit eget. Både for det gode og for det dårlige. Jeg håber ikke, at jeg fik det til at lyde som om, at ansvaret ikke er mit eget, for det er det. Der er faktisk en, en teolog fra det forrige århundrede, som sagde, Gud er, at der er ansvar. Det er sådan en grundsætning, der er i teologien, fordi at kærlighedsbuddet i kristendommen er, at du skal elske. Og det er dit ansvar at gøre det, at gøre det og gå ud og leve det. Så selvom jeg havde en stor, og har en stor trang til at sætte ord på, hvorfor vi er, som vi er, Øh, hvorfor vi er skabt, og hvad, hvorfor vi er faldet, som kristendom jo også fortæller os, at vi er faldet ud af den rene, gudbillige tilstand osv. Selvom jeg har et længst efter det, så tror jeg, jeg bestemt vil sige, at det enkelte menneskes ansvar bliver kun større af at tro, fordi man står til ansvar for endnu mere end blot sig selv og sit medmenneske. Sidst ende står man også til ansvar for Gud. Så ansvaret er alt menneskets... Men er medmennesket menneskes... ikke nok, skulle jeg medmennesket, det er jo... det, er jo det... Altså, du får, i mine øjne får du ikke et større ansvar, end at gøre dit ypperste for andre mennesker. Nej, og det siger kristendommen så sandelig også, at det er medmennesket, der er dit ansvar, og du skal elske din næste. Så det er næsten medmennesket, der er dit konkrete ansvar. Men for at kunne udleve det, og det er jo noget, jeg tror på, fordi at jeg har et skeptisk menneskesyn. Så jeg har en mistanke om, at vi ofte snyder os om det ansvar, hvis vi kan slippe af sted med det. Hvorfor har du et skeptisk menneskesyn? Hvad betyder det? Fordi jeg tror på, at det onde er i os. Og jeg tror på, at det kommer til udtryk i. Jeg har også diskuteret det her med Svend Brinkman flere gange. Jeg har et tro på, at vi. Alle de små nuancer af selviskhed, som vi alle sammen har, og forfængelighed, og stolthed, og dovenskab, og alt det der, som man også tidligere kaldte de syv dødssynder, Alt det, som er i os, som gør, at vi ikke altid gør det gode, og ikke altid tænker godt det opfatter jeg som en fli, en nuance af, at det onde findes. Og fordi jeg tror på, at det onde findes, og at vores motiver ofte er selvviske, og det er både fordi, at jeg synes, jeg har set det omkring mig, og fordi jeg synes, jeg selv kan mærke det i mig selv, så har jeg også en mistanke om, at hvis jeg skal stå til ansvar for mit medmenneske, så skal jeg hele tiden have et meget fast greb i mig selv for at gøre det godt nok. Mm -hmm. Og fordi jeg tror på, at Gud findes, og at jeg i sidste ende står til ansvar for ham, så tror jeg, at det troende menneske ofte adlyder godheden, fordi at man gør det også på grund af det ansvar, man står i over for Gud. Men er det, fordi du er, du er bange for hans reaktion? Både ja og nej. Det vil man have sagt tidligere, så vil man have sagt, når man så straffer Gud, og så ryger man i helvede, hvis man ikke opfører sig ordentligt. Så, den, så den, den retorik bruger man ikke længere. Det er, fordi jeg er bange for, eller utryg ved, eller flov over, at når jeg har fået det her liv af Gud, og han har lagt det i mine hænder og gå ud og passe på dig som mit medmenneske, mm. så er det simpelthen for skamfuldt ikke at gøre det. Så det er lige så meget en følelse af, at jeg svigter øh, den store mening med overhovedet at være et menneske, hvis jeg ikke gør det. Og så, så kunne du sige, jamen det kan man også føle, selvom man ikke er troende. Og ja, det kan man også. Og gudskelov er der også er mange mennesker, der opfører sig ordentligt, mm. <laughs> selvom de ikke er at troende. Jeg tror bare i det store regnskab, at mennesket anstrenger sig mere, når det lever i den der ærefrygt for det guddommelige. Jamen, det er jo egentlig noget, det er jo noget mærkeligt noget, fordi når vi, når vi som mennesker gør det bedste, vi kan for andre, så får vi jo præmien med det samme. Og det er jo ligegyldigt, om det er i tætte relationer, eller det er relationer, der ligger lidt længere væk. Når vi, når vi hjælper hinanden, når vi stoler på hinanden, når vi giver hinanden plads, når vi øhm, har hinandens ryg. Øh, alle de, og det kan jo være store små øh, handlinger, så, så er responsen fra hinanden, den er der jo med det samme. Og det er den jo faktisk også modsat. Altså vi ved jo godt, når vi går ind over et andet mm. menneskes grænse, eller sætter os selv først, eller ikke respekterer et andet menneske, eller og, hvad det nu er. Så jeg, jeg synes jo egentlig, der er guidance nok. Jamen har du tænkt på? om den også ville være der, hvis du ikke levede i et samfund, som er gennemsyret af kristendom? Nej, det, er en, det tror jeg overhovedet ikke. Nej. Jeg tror, at... at øhm, altså, jeg, jeg er jo øh, mindst lige så stærk tilhænger af folkekirken, som du er, jeg ved, måske ovenikøbet endnu mere. <laughs> altså, jeg er sådan virkelig, øh, altså virkelig hardcore tilhænger af den danske folkekirk. Øh, og, og jeg er ikke en af dem, der synes, at det er et lavn, øh, eller det er gammelt... Nu, nu synes jeg jo heller ikke, noget andet, hvis tænker, at vi så tænker der er en overlevering for andre, at det er gammeldags, eller at der er noget dårligt forbundet med det. Og jeg, jeg mener, at folkekirken er noget af det vigtigste, vi har i vores samfund. Både fordi den er en, en, en åndelig og en øhm, banal fysisk ramme om noget af det vigtigste i vores liv. Jeg havde det selv sådan, at da min mor øh, for år tilbage desværre døde af kræft, og vi skulle sige farvel til hende, hun ville ikke giftes... Øh, jo, ikke giftes. Det ville hun faktisk heller ikke i folkekirken. De er gift min morfar på rådhuset, og hun vil ikke begraves fra en kirke. Jeg har det selv modsat. Jeg er gift i kirke, og min børn er konfirmeret. Er, er det er jeg også selv, og vil også gerne begraves fra en kirke. Men hun, det vil min mor ikke. Og jeg synes simpelthen ikke, at det ikke kirkelige rum, jeg synes ikke, det var det bedste sted at sige farvel. Der synes jeg, kirken kan noget, noget helt særligt. Så der er nogle livsbegivenheder, hvor vi er vi er sammen, og døren lukker, og det er nogle salmer. Jeg elsker salmerne, mm -hmm. øh, og den overlevering, der ligger i dem. Æh, og der er nogle ritualer, der er en højtidlighed, øh, der er nogle tidspunkter, hvor vi rejser os op, og det gør vi alle sammen, og man kan ikke blive siddende. Så det, der, den, altså den, både den åndelige og den fysiske ramme omkring vores skift i livet, og nogle meget, meget særlige nedslag, er vigtig. Men, men der er noget, der er endnu vigtigere, og det er jo mange hundrede års samfundsudvikling. Og der, hvor jeg synes, den danske folkekirke kan noget særligt, det er, at den har jo øh, igennem mange hundrede år været kirke og repræsentant for en måde at betragte mennesker og samfund på. Ja, og derfor så vil jeg også sige, at når folk siger til mig, og du også antydede det før, man kan jo sagtens tage vare på sit medmenneske, bare ved at det er medmenneske, der er nok så vil jeg sige, at det lad os tales ved om 200 år, mm -hmm. hvis folkekirken er blevet udfaset ja, det... og ikke længere. Nej, jeg ved godt, det er det, det du mener. Nej, det, nej, jeg løber den heller ikke, men den er der jo nogen, der mener. vil være naturlig. Ja. Og når jeg er i debatter med ateister, så siger de altid, jamen mennesket kan sige sig selv, hvad der er godt. Mm. Men, og så, men det tror jeg da overhovedet ikke. Nej. Det tror jeg faktisk overhovedet ikke på. Altså, men hvor ved du det fra, hvad der er godt? Øh, jeg tror ikke, jeg vil påstå, at jeg ved øh, det hele om, hvad der hverken er godt eller ondt, men jeg er jo... Øh, Altså, jeg er jo opdraget meget øh, bestandt, om man vil. Altså, øh, jeg er vokset op i en familie og et hjem, hvor der var ting, der ikke var til diskussion. Altså, jeg, jeg er ikke, jeg er ikke vokset op i sådan et øh, en familie uden øh, altså uden hierarki og uden struktur og uden at der var noget, der mm. var øh, mere rigtigt end noget andet. Så jeg tror at meget af det, jeg bærer med mig, det er altså en familietradition, hvor der er nogle voksne, der har været meget, meget, meget tydelige i, at der er noget, man skal, og der er noget, man ikke skal. Der er noget, man, man kan gøre, og så er der ting, man ikke kan gøre. Og, og det, der var også ting, jeg ikke kunne udfordre. Øh, og det tror jeg, der er nogen, der synes er utrolig gammeldags, men sådan har jeg det faktisk stadigvæk. Altså, der er, jeg er ikke relativist. Der er Nej. nogle værdier, der er vigtigere end andre. Der er også noget, der ikke kan diskuteres. Ja, og man kan jo også hvis man skal forestille sig et samfund, der bliver ved med at udvikle sig i en human og god retning, hvor vi passer på hinanden, så har jeg svært ved at føle tillid til, at det er noget, vi bare selv ved vores intuition og vores begævelse og fornuft kan, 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 forme. At der skal, være en, der skal være en etisk ramme, som ikke er til diskussion, lidt ligesom du er blevet opdraget. At der skal være en overleveret enighed om, Men det skal det at der er, at der er noget, der er Øh, etisk rigtigt. Altså de fleste danskere kunne ikke drømme om at smide affald på gaden for eksempel. Det har ændret sig. Det har ændret sig ja. Ja, men mange af os kunne ikke drømme om det. Nej. Øhm, og det er jo en, det er jo ikke, fordi vi hver eneste gang, hvor vi kunne smide affald på gaden, tænker Ej, jeg, lader lad være med at smide affald. Det er simpelthen, at vi kommer ikke, vi, kunne slet, ja. vi kommer slet ikke derhen. Og det er der, hvor man det er det jo der, det. det skal sidde, at man intuitivt bare ikke gør det. Ja. Og det kan jeg godt være lidt bekymret for om den øh, selvfølgelighed. Den overlever. Men jeg tror ikke der er en selvfølgelighed i os. Altså fordi hvis du ser på det lille spædbarn, så øh, det der kendetegner spædbarnet i forhold til resten af vores liv, det er jo at spædbarnet kan ikke behovsudsætte noget som helst. De har, man har man er, ikke, man er simpelthen ikke født med evnen til at sætte sig selv til side. Det er ren overlevelse i starten. Mm. Når du er sulten, så græder du. Hvis ikke du får øjenkontakt, jamen jamen så, så forsvinder det lille menneske øh, i løbet af ingen. Tid. Hvis ikke du får omsorg, så kan du ikke udvikle dig. Og i virkeligheden er meget af det, der omgiver vores børn og hele børneopdragelsen, det er jo at lære at sætte sig selv til side, fordi der er en helt søskenflok. Alle skal have aftensmad. Eller, nej, du kan ikke få din vilje lige nu, fordi der er en bror, som også skal have hjælp. Det er, det er jo det meget af socialiseringen, som ja. mennesker i virkeligheden handler om. Det er, at du faktisk ikke er altid vigtigst. Helt og det er ikke dine behov, der er vigtigst. Nej, og når jeg siger selvfølgelighed, så er det sandelig også forstået som dette, at vi, at vi har arvet, i mine øjne, den kristne tradition ja. for, hvordan man behandler hinanden. Den er ikke medfødt, nej. Det Men det er... tror jeg er rigtigt. Og derfor, altså, jeg mener jo, at det vores... Altså, folkekirken er en af de bærende søjler. En af de aller, aller vigtigste institutioner. Og spørgsmålet er jo, øh, hvordan man så sikrer, hvis man synes det. Og det tror jeg egentlig, at vi to er enige om, at det er. Mm. Hvordan man sikrer den i fremtiden. Fordi hvis ikke vi tør stå op for folkekirken, og, og hvis ikke vi tør sige... Øh, det gælder jo også, som jeg er jo politiker, at sige, der er... Øh, der er religionsfrihed i Danmark, men der er faktisk ikke religionslighed. Nej. Jeg anser også kristendommen for at være ikke blot den bedste religion, men også den eneste sande religion. Og det siger jeg det jo naturligvis, jeg, det fordi jeg, jeg tror. Ja, det tror jeg ikke Det tror jeg, jeg kan, det tror jeg jeg kan vurdere. Nej, og det, og det, er også, det lyder også voldsomt skort men det har altid undret mig, at hvis man siger, at man tror på Jesus som guds søn, og det er det kristendommen i sin kerne er så er det meget mærkeligt samtidig at skulle relativere det ved at sige, at en anden religion også kan være sand. Jeg har meget svært ved at placere sandheden to forskellige steder i to forskellige bekendelser. Så derfor så føler jeg mig helt nødsaget til at sige, at jeg opfatter kristendommen som den sande religion. Og det betyder ikke, at jeg heller, at jeg ikke har rummet til, at andre kan tro på, hvad de vil. Men det er jo klart, det er jo det næste skridt. Og den måde, du definerer det på, af sådan den samfundsmæssige mm. lidt instrumentelle måde at sige, den har simpelthen vist sig at virke rigtig godt og kunne indgå i en moderne udvikling. og så er jeg selvfølgelig nysgerrig efter at vide, om du også vil sige det andet, men det er jeg ved godt, det er et voldsomt et voldsomt skridt. Ja, og jeg tror også det kræver at man har et andet forhold til Jesus end det jeg har, fordi der, der, der lever vi to jo to i. Mm. Altså i en helt anden og uh, forskellige erkendelsesverden. Ja. Og jeg har jo heller ikke samme behov for, kan man sige, at definere den del af kristendommen. Det er vel mm. trods alt en mere sådan teologisk tilgang til det, end den, jeg af forskellige ja, årsager det er selv det. repræsenterer. og det er heller ikke helt fair af mig at sidde og sige det, fordi det er en masse af mennesker, som vil sige, de har et forhold til Gud, eller tror på, at Gud findes, vil jo også sige, eller vil også øh, bakke øh, ved vil, vil spørgsmålet om, jamen det må du definere nærmere, fordi det er ikke sikkert, man kan. Og det er heller ikke et hvert menneskes opgave. Det er præsters opgave at definere tingene nærmere, så vi kan udlægge det og Så videre. så det er heller ikke for, og det er slet ikke fordi, jeg forventer, at alle folk kan gøre det, men det er, en, det er en nysgerrighedstanke i forhold til, når folk siger, at de sætter kristendommen højt, så vil man altid, i hvert fald som præst og som mig, gerne vide, hvad ligger der egentlig i, at man siger det. Hmm. Hmm. Hvad er din tanke om... Øh... Om det, at der jo kommer flere med en anden religiøs baggrund i, det, altså i vores samfund, end der var bare, da vi to voksede op. Hvad betyder det? I min levetid og i min tid i, i, i debatten, der har det betydet, at begrebet religion er blevet enormt centralt. Mm. Det er virkelig blevet en stor del, både af den politiske diskussion og af, af debatten i det hele taget, og hele vores såkaldte værdikamp, der har kørt i nogle årtier. Der har, der har religionen været centrum. Og det har den været, fordi at islam er kommet til Danmark, og der er blevet en langt større bevidsthed om, hvor dybe rødder mennesker har, mm. kulturelt og religiøst. Altså at vi fødes et sted, og vi bombarderes af indtryk og ord og normer, og vi bærer det med os, når vi rejser til andre lande. Mm. Og det har vi underkendt betydningen af, hvor meget vi bærer med os, som er arvet og overlevet fra vores forfædre. Og jeg synes jo også i god grundviske ånd, at det er, virkelig opbyggeligt, at man arver så meget på det sted, hvor man er sat, fordi det er med til simpelthen at forme ens personlighed, det er med til at give en balance i livet og øh, noget at måle sig selv i forhold til, at der er andre, der siger, nu skal du høre, hvad vi har troet på før dig. Så derfor synes jeg, at det er på mange måder sundt for os, at vi har lært, hvad det betyder at vokse op et helt konkret sted i verden, hvor man tror på noget bestemt. Og det har været en stor øjenåbner, tror jeg, for mange danskere, også for mange politikere og lærere, at øh, religion og kultur betyder inderligt meget for virkelig mange mennesker. Også dem, der ikke selv kan sætte ord på det, de vil ofte opdage, at deres reaktionsmønstre og selvopfattelse hænger sammen med det, man er opdraget til. Og så har det jo betydet, at vi øh, har haft en masse skænderier, og vi har haft en masse øh, store, voldsomme diskussioner om, hvad det overhovedet vil sige at tro på Gud. Og når vi prøver at se bort fra alt det destruktive, og alt det dæmoniske, og alt det vilde, som jeg også selv hen ad vejen har været en del af, så prøver at se lidt bort fra det, og kigger tilbage på det seneste årtier, og så tror jeg, at der kommer religiøs forstand og erkendelsesmæssig forstand virkelig gode ting ud af det. Fordi det er, det er simpelthen noget, der skærper vores bevidsthed, øh, og skærper den i forhold til det religiøse, skærper den i forhold til, hvad det vil sige, at leve sammen, når man tænker meget forskelligt. Det skader heller ikke at lære det jo. Øh, så det har været voldsomt, og der er også kommet meget øh, problemer ud af det, og vi har masser af problemer med integrationen, det ved vi alle sammen. Men øh, i forhold til danskernes opfattelse af, hvad det egentlig vil sige at leve et kristen land og være et kristent menneske, eller arve en kristen kultur, lad os kalde det det, så tror jeg faktisk mest, det var byggeligt. Altså, Jeg har det jo på samme måde som, som du har, at øh, vi, vi altså eller en grundlæggende tro på, at vi bliver jo formet er så ufattelig mange ting som vi slet ikke forstår når vi bliver formet af dem. Altså og det er jo alt fra traditioner i familien til sangene, vi synger som er en altså sang, hele den danske sangskat som mm -hmm. er ret stærk, voldsomt stærk, ja. Øh, børnesangene, dem vi synger ved højtiderne, salmerne, øh, sanktans... Altså, det, det er jo rigtig mange begivenheder hvor vi hvor vi synger. Der er meget overlevering øh, i dem. Men det er jo øh, man forstår det jo ikke helt undervejs. Jeg kan, jeg kan huske at jeg rejst til Afrika første gang, da jeg var 18 år. Og det er jo en meget ung øh, kvinde, der havner der øh, langt ude på landet i Kenya. Og det var en af de første gange, jeg fik spørgsmål omkring religion. Det er et ekstremt religiøst samfund. Altså, det er hele det afrikanske kontinent, med i mange mange forskellige retninger. Altså der er både noget, noget sådan, altså det helt traditionelle religion og overtro, som stadigvæk spiller en rolle. Så er det nogle af de der sådan meget... Øh, sådan lidt energiske nye kirker, der, der er dukket op, som har sådan et meget stærkt socialt liv. Ja. Øh, og så er det jo selvfølgelig den katolske kirke, der spiller en stor rolle. Og så islam øh, er kommet ind og spiller en meget stærkere rolle nu, end det gjorde bare for, for 20-30 år siden. Så religion spiller en meget stor rolle. Og øh, jeg, jeg tror, alle har fået så mange spørgsmål i mit liv, til mit altså om, om, om lille mig, og mit forhold til religion, som da jeg kom til Afrika. Mm. Uh, og der var simpelthen en, altså en del spørgsmål, jeg ikke kunne svare på. Det var faktisk også første gang, der var nogen, der spurgte, hvorfor har I egentlig en dronning uh, i Danmark? Mm. <laughs> uh, og, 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 og der var og så stået uh, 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 en række uh, sådan unge mennesker der i Afrika, og talte om, at I ikke er demokrati. er uh, jo ikke et demokrati, vi er jo verdens bedste demokrati. Og de kunne slet ikke forstå, hvordan man kunne blive ved med at have en dronning, og så kalde sig... No. Uh, så... So, uh, man opdager det jo ikke som barn, mm. og det er, jo, det er jo tusinder af ting, vi lægger ind lag på lag på lag, som former os og giver os vores tilhørsforhold. Det er jo faktisk derfor, jeg er så stærk en tilhænger af folkekirken. Men det der kunne være, når du spørger mig om det der, hvad betyder det med, at, at der er andre religioner? Noget af det, som er begrædeligt i Danmark, det er, at vi er så længere om at opdage det, når vi vokser op. Fordi jeg har også, yeah. ligesom dig, cirka, har jeg også været oppe i 20'erne, før jeg begyndt at fatte øh, fundamentet egentlig for, hvem vi er. Og der burde vi altså øh, lære mere noget tidligere om, hvad vi, hvad vi kommer af, og hvad vi er rundet af. Og der, fordi det kan jeg også se, når jeg har konfirmander, at deres viden om kristendom og kirke og historie det hele taget er jo alt, alt, alt for lille fra folkeskolen i dag. Så man skal virkelig... Øh, der er rigtig meget, den danske, det danske unge menneske skal indhente selv, og det synes jeg er ærgerligt, at man ikke får, får noget mere, fra man er lille af de ting. Altså jeg synes, det der, kan, øh, det, der er udfordringen med sådan religions rolle i dag, det er at, øh, det ved jeg ikke, om du er enig med mig i, men kristendommen er jo en lidt mm, tilbageholdende religion, ikke? Altså øh, der er nogle symboler selvfølgelig, der fylder i vores, mm. i vores offentlige rum. Der hvor jeg bor, der, der øh, ringer kirkeklokkerne. Øh, fast. Øhm, og det er sådan en del af, altså klokken 20 om aftenen, der, der, det er ikke alle steder i Danmark, det er sådan længere Men kirken er jo et, et stærkt symbol Men det er jo ikke en udfarende religion, og det er ikke en religion, der beder andre om at tilsidesætte, hvad de måtte mene eller gøre øh, Og øh, nu sagde jeg før, at jeg selv er meget, meget, meget stærk tilhænger af religionsfrihed, selvfølgelig mm -hmm. Altså det er jo meget, meget fundamentalt, du må aldrig tage et andet menneskes tro fra det Nej. menneske men, øh, men det vi jo oplever øh, i dag, det er jo altså, nogle konflikter omkring religion, hvor religionen på en helt anden måde, end vi er vant til, der man i hvert fald i moderne tid, træder ind i vores fællesrum. Og pludselig sådan definerer, hvad man må spise af mad, for eksempel, eller øh, at der skal være plads til, man beder i løbet af arbejdsdagen eller i løbet af skoledagen. Og det er, jo, det er jo en helt anden måde at være sammen omkring religion, eller ikke at være sammen om religion, end det vi har været vant til. Ja, og det, som, og det er jo også det, der har har rystet mange danskere, og det er jo at, at blive mindet om, hvordan nogle religiøse mennesker faktisk udlever deres tro på en helt anden måde. Og det rigtige kristendom er en tilbageholdende religion, fordi den er jo ikke en lovreligion. Mm. Den har jo har jo én lov, du skal elske Gud og din ja. næste som dig selv. Resten er sådan set sat ind i din samvittighed, så du skal leve som troende menneske ifølge den. Du skal ikke gøre noget bestemt for at være en rigtig troende udover at passe på dit medmenneske. Og derfor så kan den virke meget tilbageholdende. Og nogen vil jo også sige, at kristendommen er så tilbageholdende, at den næsten udrydder sig selv, fordi ingen kan se den. Og der er det jo bare virkelig vores store opgave i kirken at blive ved med at prøve at forklare, hvad betyder det egentlig at leve i forhold til Gud og overholde det ene kærlighedsbud og det hele taget være bevidst om, at man står i et Guds forhold. Fordi vi har ikke alle de udøvende eller de udfarende skikke, som, det, som lovreligionerne har. Og det er jo, Men det er jo faktisk derfor, jeg godt kan lide kristendommen. At det, det ikke er en det. er sandelig også. <laughs> og det synes jeg jo faktisk er noget, jamen, af det, noget af det vigtigste jamen, jamen det er der også. Og det er, jo en, det er jo en. Det tror jeg også, mange folk glemmer at tænke på. Det er en uhyre progressiv bevægelse i en religion. Det er jo det, der gør Jesus til historiens største revolutionær. Det er jo, at han går ind i verden og siger, glem alle de der øh, påbudte handlinger. Mm. Hvis du overholder kærlighedsbuddet, så overholder du det vigtigste. Mm. Så behøver du ikke klæde det på en bestemt måde eller spise noget bestemt mad. Det er det enestående, at han går ind og laver den revolution i den hele den religiøse tanke. Og vi er så vant til det, at vi har glemt langt hen ad vejen, hvad det betyder. Og igen, på grund af religionmøderne og på grund af islam, er vi blevet mindet om igen, hvad det egentlig betyder, at kristendom ikke er en lovreligion. Men altså ud over at konstatere, at det gode ved at det ikke er en lovreligion, religion. jeg mener faktisk, at det er kristendommens kæmpe, kæmpe store styrke, mm. at det ikke er det, fordi der er så mange udfordringer, når en religion er en lovreligion. Ja. Øhm, så bliver jeg bare mærke, i det, du siger, så er der jo også en risiko for, at, at den kommer til at træde så meget i baggrunden, fordi der er andre religioner, der er meget mere altså frembrusende og jo altså potentielt også konfrontatoriske. Jeg taler ikke om Danmark, mm. men det kan, se, mm. det kan vi jo se andre steder. Og hvis vi er enige om, du og jeg, at vi er et land, og det er øh, kristendommen, der har en meget, meget stor del af æren for det land, vi er i dag, og for det mm. folk, vi er. Ikke alene. Jeg synes også, der er, der er nogle andre øh, stærke institutioner, der har spillet en stor rolle. Men mm. jeg undervurderer overhovedet ikke, hvad det kristne budskab og de kristne traditioner har betydet for udviklingen af det, jeg jo mener er verdens bedste samfund, nemlig det danske. Så bliver vi vel nødt til at stå op i virkeligheden for kristendommen. Altså, fordi er vi sikre på, at den kan klare sig selv? Jamen det er et godt spørgsmål. Altså, det, øh, øh, kristendommen kan klare sig selv i den forstand, at Kristus lever for nu at blive meget dogmatisk. Altså, hvis man tror på, at det er sådan kernen i kristendommen er, at Kristus lever, selvom man ikke er her længere, så kan den jo ikke dø. Men den kan forsvinde fra vores bevidsthed og den kan sive ud af samfundet så vi helt begynder at nedlægge kirkerne og ikke længere synger salmerne og i det hele taget sådan bliver blinde og døve over for det, som er de kristne tegn i dag. Og når du siger, at stå op for kristendommen, så handler det i allerhøjeste grad, fordi vi ikke har nogen påbud og, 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 og heldigvis for det, så handler det jo i meget høj grad om hele tiden at blive ved med at tale om, at vi er et kristent samfund. Tag børnene med i kirke, lær dem at synge vores fuldstændig eminente selvmeskat. Og det hele taget prøver at give den arv videre. Men arven er den er åndelig. Arven er i salmesang, den er i bøn, den er i ord, den er i kirkegang, den er i Den er det, der kan integrere sin hverdag, som ingen rigtig kan se, men som i høj grad er forældrenes opgave at give videre til deres børn. Og den har vi nok også underkendt betydningen af. Hvad betyder det egentlig at fortælle sine børn? Hvad man selv anser for vigtigt, og hvad vores forfædre har gjort i århundreder før os. Så det er jo en lang fortælling, vi står i. Og noget af det, som jeg har bekymret mig mange år, det er da, at, at vi at vi underkender, og det synes jeg bestemt også at sker på Christiansborg, at man underkender betydningen af at holde fortællingen levende. Det er det, vi er her, til hinanden, er her sammen for. Mm -hmm. Det er at blive ved med at fortælle hinanden, hvad vi tror på er rigtigt. Men det er interessant, fordi det er jo der, mennesket går fra at være menneske til at være civilisation. Ja, det, er der, det, er der, det er det. Det er der, hvor vi begynder at fortælle historier. Ja. og i samme sekund, vi underkender det, både hvad det betyder at synge sammen, hvad det betyder at fortælle historier. Så er vi ved og glemme vores identitet og vores civilisation. Jeg er helt enig. Men det er jo der, det er jo, det er jo så tegninger, altså i grotterne, som er det, som er det allerførste. Ja. Men det er jo der, når du begynder at overlevere, hvad mennesket kommer ud af, mm -hmm. så går vi fra bare at være individer ja. og ret barbariske til at være en civilisation, fordi når først den første tegning er er der, så kommer den næste, som forfiner ja. den og, og som gør den endnu mere ja. kvalificeret. Så kommer så på et tidspunkt kommer bogstaverne, så kommer bogen og så videre. Ikke? Jo. Og ja, altså, hvis jeg må stille dig et nysgerrigt spørgsmål, mm. så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, om du ikke kan være bekymret over, at, at hele den her fortælling og åndslivet og indsigten i, hvad tradition betyder, at det ikke fylder mere i den politiske verden jo. og den politiske debat. For det har jeg, nu har jeg deltaget i mange debatter, også tit med politikere, og de bliver tomme i øjnene, når vi kommer til at tale om de her ting, selvom mange indeni på et eller andet plan godt ved, det er uhyre vigtigt, men vi taler ikke om det. Men, men jo, jeg deler den bekymring til fulde, og, og kan jo konstatere, at der, der er jo simpelthen noget med proportionaliteten i den politiske debat. Vi bruger næsten ingen tid på at diskutere de fundamentale spørgsmål. Ved du øh, hvorfor? Øh, <laughs> ja, men øh, jeg, jeg jeg har selv to forklaringer på det. Det ene er øh, sådan helt banalt, at øh, den måde, den politiske debat kører på i dag, det er, at den kører i en ekstrem hastighed. 24-7. Øh, når der opstår et eller andet problem, så er så det første spørgsmål, der kommer, det er, hvad vil du gøre ved det? Mm. Øh, der er ingen, der længere stiller op og siger, det ved jeg ikke, det skal jeg lige overveje. Jeg skal tænke mig om, øh, jeg skal have en samtale med et andet menneske først. Der er sådan lidt, altså hele vores tid skriger hele tiden på, du svarer med det samme, også før du har tænkt dig om. Øh, ingen nævnt, ingen glemt, altså vi er alle sammen en del af den udvikling, men, men jeg tror, der er noget dybere, fordi det her, det er jo bare sådan et, et billede på vores tid. Jeg tror, der er noget dybere, og det er en, altså det, der vel sker i sådan efterkrigstiden, øh, nogle årtier øh, derefter, der bliver det sværere og sværere at lave rigtig politik. Især med sådan en fremkomst som har skabt rigtig meget godt med sig, men, men der er det som om, det politiske rum i virkeligheden bliver mindre, fordi der er så stærke kræfter, at vi, rigt, vi kan ikke kan rigtig føre politik længere. Altså, det, det, det er svært at forklare, men du, du kommer ind i sådan en periode, hvor de store spørgsmål, ryger i virkeligheden væk fra den politiske dagsorden, fordi du har sådan en fornemmelse af, at det kan du, ikke rigt... du kan ikke gøre noget ved de store ting. Og derfor ender du i sådan noget helt konkret. Mm. Altså, hvor mange pædagoger skal der være på en stue i en børne? Og det er ikke fordi, minimumstummering ikke er vigtigt. Nej, nej. Men det bliver hele tiden det der sådan meget konkrete. Og, og, og i virkeligheden aldrig det helt fundamentale. Det, det, findes næsten ikke længere. Nej, og det, her, det er jo også nu... Jeg... Den, mat, den, materielle udvikling, nu taler jeg ikke om, om penge og, og så videre, men hele den ikke åndelige måder at se mennesket på, er jo bare blevet meget, meget stærkere i løbet af den moderne tid, mm -hmm. og op gennem 1900-tallet, og, og hele den psykologiserende, videnskabelige tilgang til mennesket, hvor man sådan har en forestilling om, at det kan formes. Det var også det, der var en af ulykkerne i vores indvandringspolitik. Vi troede, vi kunne forme mennesker meget hurtigt til at høre til lige her, og underkendte, hvad vi egentlig rummer af dybder og overleveret. Og dermed længsel. Ja. Altså længsel fra det, man har forladt, ja, højeste kan jo være så stor, at du faktisk ikke kan falde til et andet sted. Ja, kan den da. Man kan da bare se, hvordan man selv vil have det. Ja. så, det er ikke så det er ikke så kompliceret på den måde. Men det er bare det, jeg synes, at den politiske debat har været slem til at videreføre det der ikke-åndelige menneskesyn, som brækker i et system, hvor man kan få det bedre, hvis vi justerer lidt på velfærden osv., hvor der er sådan nogle blinde vinkler, som jeg bare har en stor drøm om, at i, at man i den politiske verden vi få øjnene op for igen. Jeg tror, det er så men, men det er vel en kombi af, at vi ikke evner og magter det i det politiske. Det mm. er sådan en særskilt problemstilling. Jeg kunne så måske lidt drejligt sige, magter kirken det? Fordi jeg er så tør folkekirken i dag være folkekirke? Jeg kunne for eksempel godt tænke mig, altså en folkekirke, der turde træde mere i karakter, og ikke være, relativist. Det kan... ja. En, en Jamen udfordring. Så, ja, ja, men så er der, der er også noget historisk i det, fordi vi har været igennem nogle årtier, hvor der har været en... Altså, hvor den underliggende tanke i vores samfund er, at vi kan forkaste alt. Ja. Altså, ikke, ikke forkaste som værende noget negativt, men, men fra 70'erne frem, der er den herskende ja. doktrin jo... Ja at traditioner er ligegyldige. Yeah. Øh, nationalstaten, den falder, var jo var noget vrøvl, mm -hmm. øh, dengang man begyndte at påstå at det, og det har også vist sig efterfølgende, at vi faktisk stadigvæk betragter os som danskere, før, i hvert fald de fleste af os, før vi betragter os øh, som noget andet. Yeah. Og så er der så kommet noget oveni, nemlig at det er jo er mange, bliver betragtet som øh, værende forkert, og på grund af udlændingespørgsmålet, hvis man står i sin egen ret som dansker. Altså, og det er jo lige fra flaget, som på et tidspunkt, for folk sagde, at vi, vi vil ikke have noget med Dannebrog at gøre, fordi det er overtaget af et andet parti, eller øhm, vi, må ikke, vi må ikke sige og markere, at i Danmark er der noget, der har en større værdi end noget andet. Og hvis ikke man tør det, altså jeg tror, hvis ikke vi tør sige, der er nogle, vi har nogle traditioner, vi er rundet af en kultur, og der er noget af det, vi vil have med videre, så, ja. så, øh, jamen, jamen, så fortsætter den her udvikling jo. Det er interessant, at du siger til mig, tør folkekirken træde i karakter for det gør den på mange måder ikke. Det har du sådan set ret i. Problemet med folkekirken er jo, og det har du sikkert hørt før, at den jo ikke har nogen ledelse, så der er jo ikke nogen, der kan tale på kirkens vegne. Vi er en flok præster, godt og vel 2.000 tror jeg nok, der er, som alle sammen kan tale på kirkens vegne, men sådan set kun øh, med mig, og ikke de andre, som skal mene det samme som mig. Så derfor så er der ikke én stemme, der kan træde karakter, men du har ret på den måde, at folkekirken er også fyldt og det skal man aldrig tage fejl af. Folkekirken er jo fyldt med de samme relativister, som er uden for kirken. Fordi vi er rundet af samme kultur og samme epoke, hvor vi også har fået, øh, fået at vide, fra at vi var små, at man må ikke sige, at noget er bedre end andet. Så der er masser af præster, der er bange for deres egen skygge, og som øh, pakker tingene ind og ikke tør tale klart fra prædikestolen, og, og som øh, hellere vil inddrage alting frem for at sige, nej, noget er kristent, noget er ikke. Så det har du ret i. Men jeg synes, at det er befriende, når du i dag siger, at som forældre, der har man også en forpligtelse til at føre... Øh, den kultur og de traditioner mm. og den sædvane, som man selv er blevet skabt af med videre. Det betyder ikke, at man skal gøre det ukritisk. Altså, altså, mm. en, en hver tid former jo, tager jo traditionerne med sig og bringer dem videre, fordi hvis du kun tager en tradition og, og slet ikke gør noget ved den, så vil den jo dø ud på et mm. tidspunkt, fordi den ikke længere er tidsvarende. Så vi præger den jo selvfølgelig alle sammen. Men jeg synes, at det er befriende at møde en præst, der siger, altså som forældre i Danmark, hvis du, hvis du er en, en del af folkingen det er de fleste af os jo, så må du også selv altså tag dine børn med ind i traditionerne og gøre noget ved det. det jeg tror faktisk, ikke, jeg, jeg tror aldrig jeg har hørt en præst sige det før. Nej, men det, det, vi, vi bliver jo tit mødt af forældre, der kommer og siger, øh, det var for kedeligt at gå til konfirmationsforberedelse. Det fik lille William ikke noget ud af. Og så skal man altså vente om at sige, har du egentlig nogensinde forberedt William på, hvad det betyder at gå til at komme ind i en kirke? Altså da forældrene har en forestilling om, at det er noget, andre mennesker sørger for. Og hele den her grundidé om... Og det kan jeg sagtens sidde og spille smart her, fordi jeg har ingen børn. Men det er grundideen om, hvad meget far og mor betyder for, hvad små børn forestiller sig om livet, og mig, og Gud, og død, og glæde, og lykke. Alle de der kæmpe begreber, som kommer ind i vores bevidsthed, fra vi er ganske små. Den idé har været undervurderet alt for længe. Selvfølgelig forældrene er forældrene med til at forme deres øh, forme børns verdensbillede helt fra begyndelsen. Og det skal vi jo sådan set også. Altså det er jo faktisk en af de vigtigste forældreopgaver, vi har. Det er jo... Altså det er jo at ture og sige til vores børn, at der er nogle ting, vi selv synes er mere rigtige end nogle andre. Og en ting i kirken, vi jo hele tiden hører forældre sige, det er, at de ikke vil have deres børn dybt, fordi at børnene skal vælge selv. Og det er jo den helt centrale arv fra vores tid, det er, at enhver skal vælge alting selv. Og så siger jeg til de der forældre, I bestemmer i forvejen, hvad barnet skal have på og tøj, I bestemmer, hvilken skolehandel hun skal gå i, I bestemmer alting for jeres børn. Hvorfor er I så berøringsangst over for at sige... Der er også en åndelig virkelighed, vi gerne vil sætte dig i. Og så kan du senere i dit liv forholde dig til, hvad du synes om den. Det er rent grundvisk gods. Et menneske skal sættes i en virkelighed, man har arvet, som man ved, hvad man skal måle sig selv i forhold til. Så kan man senere have sin egen holdning til det. Men det her kan jo være vores afslutning, fordi jeg er faktisk en af dem, der ikke har lavet min børn døbe. Uha! Uh <laughs> I virkeligheden præcis det, du anklager forældrene for, nemlig at det synes jeg ikke, jeg kunne tage stilling til på deres vejen. Men jeg synes, det er en, en interessant udfordring at få, sidst de har øvet, så begge to valgt at lade sig døbe, og er blevet med <laughs> efterfølgende. Det blev uh, det sidste ord, fordi vores uh, tid er gået. Tak for uh, at åbne op til en, uh, en verden, som uh, jeg synes, du har ret i, også fylder for lidt i den politiske diskussion. Velkommen Tak fordi jeg måtte være med.